Hej og velkommen. Jeg har lidt ondt i hovedet i dag. Det kunne være fordi jeg først faldt i søvn klokken 1 her i dag. Eller ikke klokken 1. Ved 11 tid tror jeg 11:30 lagde mig, og jeg har slet ikke sovet hele natten, for jeg bare sad og redigeret og set Aristocats og alle mulige Disney-film. Så fik jeg lige en, tror du, en time på øjet eller sådan noget, ikke mere. Og så stod jeg op, fordi jeg skulle redigere vlog. Jeg skulle lige have færdig. Så lige nu der er jeg på vej ned for at få noget at spise. Og så forhåbentlig lige få den her lille hovedpine, jeg har lige nu, væk. Så yes, lad os komme ned og finde noget frød. Nu har vi købt de mest frødende sandwich, der er i Odense. Det er Beggo. Og så skal vi lige have noget hap nu. Er det her? Lige have noget hap til maden. Nu har vi fået sandwichene, energidrik og noget hap. Så det er dejligt. Nu skal vi bare bede det. Der er sådan en her, nede i Lidl havde de lavet sådan en Freeway op. Så det er Freeways egen energidrik med sådan en Xbox logo på. Så jeg tænkte lige, at jeg kunne lige energidrik teste. Hvad siger du? Den koster 4 kroner, ikke også? Fra 1 til 5. Den smager sådan af almindelig energidrik, ikke også? Og så får den der virkelig klamme eftersmag, energidrik har. Det har den bare 4 gange af. Hej alle sammen. Ej, mand, jeg har mit ene øje. Jeg ved ikke, hvad der sker. Det er sådan helt... Det koger helt lige. Men jeg vil smutte hjem til min mor nu. Klokken den er blevet en del mere. Jeg har ligget og... Eller jeg har ikke ligget. Jeg har siddet og lavet en ny intro til vloggen her. Den har I nok set. Hvis jeg har fået den til at være blevet renderet ud. Den tager lige en halvanden time at gemme ud. Jeg ved ikke rigtigt med den, altså. Jeg synes, den anden er mere simpel, men jeg tænkte bare, at jeg vil gerne prøve noget nyt, og så prøvede jeg bare at gå lidt all in, og den er meget... Den følger rigtig meget en stil, så jeg håber, at folk kan lide den. Hvis I ikke kan lide den, så er det det, som I bare... Jeg ved det ikke, lave med at se mine vlogs. Nu er jeg i hvert fald brugende lidt tid, nu har jeg for helvede siddet og brugt tid på at lave den. Jeg vil komme ned til toget nu, og så vil jeg komme hjem til min mor, fordi vi skal til fødselsdag i morgen. Så jeg har det forhåbentlig lidt bedre i morgen, så jeg kan komme afsted til fødselsdag. Men lad os lige komme hjem nu. Det bedste, det er kraftedeme, når bussen kommer lige, når man selv kommer ind. Super, men jeg har overhovedet ikke tjekket bussen. De tænkte bare, nu smutter jeg ned, så må bussen komme, når den kommer. Og så kommer den ind, lige når jeg kommer. Det er perfekt. Det er faktisk den eneste, der holder her lige nu. Så det er værd, den er forsinket, og vi skal skynde os, inden den kører videre. Så kom vi sgu af bussen. Jeg har lige prøvet at sætte kameraet her på nogle mere manuelle indstillinger. Fordi normalt, nu bliver lidt nørdet, normalt der har jeg altid bare kørt med, at det eneste jeg skulle styre, det var blænden. Og så, hvad hedder det, så kørte kameraet ellers alt andet på auto, alt fokus og alt det hele, ISO, alt muligt, det hele pjatrøv. Men nu har jeg prøvet at sætte det på lidt mere manuelt, så det eneste den faktisk selv kører lige nu, det er stadig væk fokus, for det kan jeg ikke køre med nu, når jeg kan se skærmen, og så kører den hvidbalancen selv. Ellers så kører jeg alt andet manuelt, fordi jeg tænker sådan, at nu har jeg vlogget rimelig meget bare i auto, og så tænker jeg, nu vil jeg gerne prøve det, fordi det giver noget lidt andet. Ja, det er en masse nørdede ting, som er fuldstændig ligegyldigt. Jeg vil bare lige sige det til jer, der nu synes, at det var spændende, hvis der var nogen af jer derude. Men nu vil jeg komme hjem, så vil jeg sætte min computer til at rendere den intro, jeg har lavet ud, så den lige kan stå, det skulle tage næsten halvanden time at rende derude, så der er lige noget tid til. Så det med at sætte til at rende derude, og så ved jeg sgu ikke, hvad jeg skal. Det finder vi ud af. Vi ses lige, når jeg kommer hjem, så. Seriøst, man. Jeg er en fucking idiot. Jeg var så tæt på at skide bukserne. I kender det der, når man lige tænker, fuck. Det fik jeg lige, fordi at
Jeg kunne ikke mærke min mobil nede i nogen af lommerne. Jeg kender nok det der, man lige mærker, hvorfor har jeg lige det hele med. Og så kunne jeg bare ikke mærke min mobil, og jeg tænkte bare, jeg har fucking ikke glemt den inde i bussen. Jeg har ikke. Altså, fordi jeg har lagt den i min jakkelomme, og det plejer jeg normalt aldrig. Men det er fordi, der skulle bussen var lidt tumlet. Men fuck et chok, jeg gav mig selv. Hold kæft, jeg hader, når man giver sig selv nøjer. Det er det dummeste, mand. Det er det allerdummeste, når man bare giver sig selv unødvendigt nøjer. Det er så fucking dumt. Nu skal jeg ned på jorden igen. Kom, nu sidder jeg lige og spiser. Klokken er 12. Jeg sidder gennem den der intro ude, og nu har jeg lige lavet sådan en lille kort outro. Det er noget, jeg har købt det, fordi jeg er ikke så skarp til After Effects sådan der, så jeg har købt noget, altså sådan, det er ligesom sådan en template, man har købt, og så kan man sådan ændre på det, som man vil. Og så jeg sidder lidt og fulgte med det og sådan noget, så jeg har ikke 100% lavet det. Jeg tror lige, hvis jeg har smurt nogle madder, nogle rigtig lækre madder med chili sauce ovenpå jo, når jeg har gennem den her outro ud, så vil jeg redigere den der video for Benjamin. Og så tror jeg bare egentlig, jeg vil slutte vloggen her for i dag, fordi at altså, det ender nok med, at jeg alligevel er sent op. Men i morgen, der skal jeg selvfølgelig stage klokken 17, var det. Jeg troede, det var morgenen, men det var det så ikke, det om aftenen. Så det er meget rart, så jeg kan faktisk godt vente med at redigere den video. Det tror jeg gør. Jeg venter med at redigere den der video til Benjamin. Den skal alligevel først op i morgen nat engang, så der er masser af tid. Så jeg tror egentlig bare, at jeg vil redigere vloggen, når den her outro er gemt ud. I må virkelig gerne skrive, hvad I synes om introen og outroen her. Det er bare noget, jeg har testet. Jeg ved godt, det er en virkelig speciel stil. Og jeg ved godt, der også er andre YouTubere, der har brugt den her. Men jeg elsker. Den musik, jeg har sat på, er ikke normalt sådan noget musik, jeg vil sætte på til det her. Men hvis jeg skulle sætte sådan noget drive-musik på, så ville det måske blive lidt for overgearet. Så jeg prøver at smide sådan noget mere stille og roligt ind og sådan noget. Så det passer lidt mere på, hvad hvordan jeg er, fordi hvis jeg stopper en vlog nu her sådan her, og der bare kommer det mest musik ind, så er det måske lige i overkanten. Men I må godt skrive, hvad I synes. Det vil jeg elske. Det er som sagt en lidt speciel stil, og nej, det er ikke en, jeg har nappet for nogen som helst. Jeg har været stor fan af den musikgenre, der hedder New Retro Wave. Prøv at søg på det. Der er en YouTube-kanal, der ligger masser af sådan noget, hvad hedder sådan noget, old school. Altså det er nyt musik, der prøver at lyde gammelt. Den YouTube-kanal elsker jeg, der ligger de sygt meget sådan noget musik op. Fuck nu det, jeg vil slutte vloggen af her for i dag. Jeg håber, I nåede at se med. Og så ses vi i morgen. Husk at skrive, hvad I synes om outroen og introen. Skal jeg beholde det, eller noget af det, jeg skal beholde, og skal jeg ændre noget? Er det for langt, er det for kort? Jeg ved det ikke. Tak fordi I så med på den her lille vlog. Vi ses i morgen. Hej hej. Så skal jeg lave en ny outro, for det hjælper ikke det der. Så hej hej. Hej hej. Eller jeg prøver lige at lave den rigtig normal, fordi det går til sort, så helst kan du prøve at gøre det til sort. Ja, okay. Hej hej.